Velkommen til en ny torsdags episode af Det kommer an på. Tusind tak, fordi du har tunet ind. Det her det er podcasten, hvor vi snakker om, hvordan vi øger muskelmassen mest muligt og bliver stærkere. I torsdags episoderne af Det kommer an på, genser vi eller genlytter vi til nogle podcasts, som jeg har været med i. Det kunne enten være gamle podcasts fra Det kommer an på, men det kan også være udklip fra Der køres eller andre podcasts, som jeg har gæstet, hvor i vi finder noget viden, som jeg ved stadigvæk kan være brugbart for jer, der sidder og lytter med derude. Så læn dig tilbage eller træd i pedalerne, hvis du er på vej i skole eller på arbejde, og lyt til den her torsdags episode af Det kommer an på, hvor vi tager et genlyt med yours truly. Tak fordi I lytter med. En ting, som ofte bliver, der bliver undret over, der bliver spurgt omkring, er det her omkring weak point training. Mm. Der er rigtig mange derude i en tidlig, ikke tidlig alder, men tidlig punkt i deres træningskarriere, tænker over, at de har weak points, deres brystlækker, deres arme er små eller whatever. Og det er jo en legit ting, det her weak point training i bodybuilding. Det er det helt sikkert. Men hvornår synes du, man skal gå op i at lave weak point training? Og med weak point training tænker jeg bare, at man lægger mere fokus på brystet, fordi det måske er småt. Ja. Altså, hvornår når man det punkt, synes du? Altså, jeg tror, mange bilder sig ind, at de når det punkt, før de egentlig er. Og som jeg plejer, jeg kan egentlig godt lide at quote Daniel i det der med, at man skal passe på, at man ikke går hen over 100 kronersedlen for at samle en 50'er op. Mm-hmm. Så man skal ligesom være god til at have the broad strokes først. Men jeg tror næsten, jeg vil sige, at jeg startede for tidligt med det, men det var også fordi, jeg startede min konkurrencediæt som 19-årig, tror jeg var. Ja. I virkeligheden 19-20 år. Og der var det ret tydeligt, men det var også fordi mine weak points var så tydelige, kan man sige, på mit eget vedkommende, at mine ben har altid været et strong point, så det gav mening. Men der var jo langt hen ad vejen, har jeg også trænet over en stadigvæk relativt jævnt, både overkrop og underkrop, så jeg er ikke engang sikker på, at jeg nåede dertil, hvor at jeg sådan virkelig skal prioritere mit strong points. Weak points selvfølgelig, ja. Altså sådan, du har no clue, før du har været i gamet i, altså, nu har jeg styrketrænet, siden jeg var 15, så det er jo 8 år. Ja. Og jeg er ikke engang sikker på, at jeg er nået dertil endnu. Nej, og jeg tror, for dig, jeg kan virkelig godt følge den der med, for dig var det meget tydeligt, at benene var dominante, og så har vi i går så en hel overkroppen, der ser relativt ens ud, hvor der ikke er noget, der nødvendigvis stikker meget ud, forhold til det andet. Men sådan noget om, armene er små i forhold til det andet, og brystet er småt i forhold til andet. Nogle gange skal man nævnt bare have mere tid. Ja. Og ofte, det der er i går så et weak point, er nogle gange også bare, enten det man ikke er særlig god til at træne, altså det falder ikke en så naturligt at træne bryst måske. Man har ikke lige knækket koden teknisk til, hvordan man laver de fleste øvelser til den muskelgruppe. Eller man har måske også bare prioriteret forkert i starten af sin træning. Nu er det mere normalt, man træner meget bryst til at starte med, og negligeret ryggen, eller benene en smule. Så bare det, at du begynder at rent faktisk træne, det er en start. Ja. Og så behøver du ikke at tænke for meget over, hvor meget og hvor let skal de have, og hvilke øvelser vil være gode, og bla bla bla. Helt basic. Gå tilbage til, hvad vil jeg gøre, hvis jeg bare skulle starte med at træne? Yeah. Jeg vil nok bare lave nogle squats og nogle dødløfter, nogle leg extensions, leg curls, whatever. Yeah. Meget simpel træning, og så start der. Men altså, det kommer selvfølgelig an på, både hvad ens målsætning er, og hvor tæt ens målsætning er. Altså, hvis man har en konkurrence, som for mit vedpunkt, da jeg startede ved dagen, var lige knap et år, eller et halvt år, eller sådan noget, ude i fremtiden, så giver det måske mening at optimere lidt mere på, hvad der halter, og hvad der ikke halter, men jeg tror, langt hen ad vejen giver det bedre mening bare at fokusere på maksimal hypotrofi alle steder. Især hvis man er ung, fordi det er der, hvor du har de bedste forudsætninger for bare at bygge muskel. Så lad det være målet, og så gud være med, om du lige har et weak point i starten af din karriere. For det første, så tror jeg, det udligner sig sådan rimelig naturligt. Så i stedet for at begynde at kigge på, hvor meget volumen du laver, og hvilke øvelser du laver, så
vil jeg bruge mere tid på at bare fokusere på, at kvaliteten af det, man laver i forvejen. Altså at bruge tid på det, frem for hvorfor nogle øvelser, og skal jeg lave min pulldown sådan her, eller med det her greb. Altså sådan, brug, i stedet for de der detaljer, så bare have styr på, om det, du laver i forvejen, er, som det skal være. Og så bare tænke maksimal hypotrofi i det første, altså 10 år, kunne du sagtens bare gå efter at vokse det hele jævnligt, og så kan man derfra begynde at se, okay, hvad halter lidt efter. Præcis. Jeg tror, mange, jeg ved, mange undervurderer tiden, det tager at bygge muskelmasse. Og ja, vi har alle, stort set alle sammen nogle muskelgrupper, der bare responderer bare en lille bitte smule bedre end andre. Ja. Men lad os sige, det er ryggen kontra brystet. Det betyder ikke, at dit bryst responderer dårligt, og at du behøver at negligere andet for at lægge mere på brystet, som du selv siger. Lad være med at tænke over, hvor meget volumer, og lad være med at differentiere for meget imellem det. Mm. Prøv at tænke over at maksimere muskelhypotrofi. Hypotrofi betyder, at musklen vokser. Prioriterer det over hele kroppen. Ja. Og som du selv siger, når der er gået nogle år med virkelig seriøs styrketræning, så kan du måske begynde at gå mere op i det. For det er virkelig et emne, som jeg tror mange tidlige i deres karriere går lidt for meget op i. Ja, og jeg oplever det jo også. Altså nu deler jeg rigtig meget af min træning, så jeg oplever også, at jeg får flere og flere spørgsmål med nogle af de måske lidt mere avancerede øvelser, jeg laver. Klart. Og sådan, og ser folk, der er alt for tidligt i deres karriere, begynder at tænke, at de skal nørde de der små detaljer. Og det er bare en farlig balancegang, fordi at så glemmer man nogle gange bare the basic, og lærer at kunne bevæge sig som, altså bevæge sig med en simpel, med en stang i hænderne og sådan noget. Det tror jeg også bare, man hurtigt kan glemme, fordi det hele skal være så optimalt. Præcis. For tidligt, og så taber man bare noget. Det kan være, det er ikke fordi, at de der, hvad kan man sige, lad os bare kalde dem i går, så en optimale øvelser, som er sådan lidt flueknæpperi. Ja. Det er jo ikke fordi, at man ikke får noget ud at lave dem i tidligt i sin karriere, men man skal lade være med at lægge for meget lid til dem, og tro, at grunden til, at man ikke vokser, er fordi man ikke har den rigtige sammensætning af gå så en optimale øvelser, for det er ikke rigtigt. Nej. Ganske almindelig squat, bænk, dødløft, kind of løft, get you a long way. Det er sgu mere de helt generelle principper, som progressive overload, og hvad hedder det, det her med og den tekniske udførsel, og så bare blive ved lang tid nok. Ja, præcis. Altså sådan, få den rette kost til at bygge muskelmasse. Ja, det er jo det, altså det, og det er jo det, der er de store klodser, man skal have styr på, før man kan begynde at... Og selvfølgelig får man noget værdi. Jeg synes, det er fedt at nørde de der små øvelser, og lave nogle af de der lidt mere optimale eller biased øvelser, eller hvad man skal kalde dem. Så synes jeg, at man skal gøre det, men det skal bare ikke være på bekostning af altså de helt simple basisøvelser. Altså, vi snakker, altså nu har jeg lige snakket med Oliver og Anderson i den anden podcast om, at altså, jeg har jo øvelser, jeg har lavet konsekvent hver uge i 3-4 år i streg, og det kommer nok ikke til at ændre sig. Fordi uanset om min mål er meget sådan fokuseret på bodybuilding, og weak points giver mening måske at prioritere, så har vi stadigvæk the basic styr på dem og progressere dem over tid, fordi at jeg er stadigvæk så tidlig i min karriere, at det ikke giver mening at fokusere så meget på detaljerne måske. Ja. Og til folk, der lytter med derude, læg mærke til, hvor mange gange Christoffer nu har sagt, han er tidlig i sin karriere efter at have trænet i 8 år. Okay? Og træner meget seriøst. Nu ved jeg ikke, om det er alle 8 år, du har trænet meget seriøst. Men i hvert fald har du trænet meget, meget seriøst. Langt over halvdelen. Ja, det har jeg. Jeg tror, jeg plejer, når folk spørger, hvor længe jeg har trænet seriøst. Og det er i hvert fald noget af det, jeg bliver spurgt tit om på sociale medier. Det er sådan noget, hvor mange år har du trænet seriøst. Og jeg plejer at sige lige omkring, for da jeg fyldte 18, og det var så tilbage i 2017. Ja. Så de der 5-6 år har jeg trænet sådan, hvor jeg er gået all in. Ja. Og jeg er stadigvæk så tidligt i min karriere. Altså jeg er kun lige ved at døbe tæerne i vandet. Og som du også selv sagde i starten her, at naturlige bodybuildere peaker også først i 30'erne. Så sådan, sæt tingene i lidt større perspektiv nogle gange, når du træner. Du kan ikke opbygge muskelmasse og ligne a Greek guard inden for de første 2 år af træning. Der er nogen, der har nogle gener, der gør, at man ser lidt mere muskuløs ud lidt tidligere. Men de har så også bare et potentiale til at se endnu syre ud. Ja.
Altså, det handler altid om udgangspunktet, og bare fordi, at du får hurtige resultater, så betyder det ikke, at... Nå, men det var det. Mm. Jeg kom bare hurtigere til det end de andre. Det betyder bare, at du måske har mere potentiale, ja. Og derfor er du stadigvæk tidlig i din fucking træningskarriere. Ja, jeg tror også, altså sådan, jeg tror ikke, man skal undervære det, det lyder så underligt, men hvor moden ens muskel er. Mm. Altså, nogle gange kan du også bare over tid få din muskel til at forme sig en lille smule mere anderledes, der gør, den ser større ud eller mere fyldig ud. Det er i hvert fald noget, jeg har oplevet, at nødvendigvis er det ikke mere muskelmasse, jeg har fået som sådan, sådan i den grad, men hvor det er mere bare muskel, der har sættet på kroppen længere tid, og det vil bare med tiden få et anderledes look, og det er jo også derfor, man først peaker så sent, fordi det kræver bare... Der skal meget træning til, og der skal lang tid, hvor at kroppen ligesom altså holder ved det her muskel, før det sådan sætter sig, som så mere fordelagtigt, hvis man kan sige det sådan, ikke? Helt sikkert.